Men først så skal vi til Frankrig, hvor det højre nationale parti, Front National, holdt partikongress i dag. Partiet og lederen Marine Le Pen har været stærkt presset siden præsidentvalget. I dag lagde Marine Le Pen så op til, at partiet skal skifte navn og kottet så i øvrigt alle bånd til partiets stifter, som er Marine Le Pens far. Le Pen blev genvalgt som partiets leder på kongressen i den franske by Lille. Her kunne hun så løfte sløder for partiets nye navn, Rassemblement National, eller på dansk National Samling, der nu skal føre den franske højrefløj videre. Marine Le Pen overtog partiet fra sin far, Jean-Marie Le Pen, som hun siden smed ud af partiet i et meget og højdramatisk faderopgør. Han blev i dag endelig fjernet som æresmedlem. Med hård kritik af EU og fransk indvandrerpolitik, der fik Marine Le Pen og Front National vind i sejlene. Men på trods af stor tilslutning, så var sidste års præsidentvalg en kolossal skuffelse. Front National og Marine Le Pen tabte stort til den nuværende præsident, Emmanuel Macron. Stefan Isoryk, det her det kan jo minde om politisk numerologi, hvor jeg lige vil sige, hvad skal det ændre, at man simpelthen skifter partiets navn? Det er selvfølgelig signalpolitik, men det er vigtig signalpolitik lige præcis i det her parti. Jean-Marie Le Pen stiftede partiet i 72 som et protestparti, og Marine Le Pens øh, forklaring i dag var, at når man danner en front, national front, så gør man det imod nogen. Hans datter, den nuværende formand, Marine Le Pen, hun har altså trods nedladet til Macron stadig blikket rettet stift mod præsidentposten og Elisepalæet, og så nytter det ikke noget, man bare et protestparti, siger hun. Så skal man være et samlende parti. Man skal ikke danne front mod nogen. Man skal Skabe samling for Frankrig. Det er altså det her, der er hendes ambition, at det her parti nu skal kunne indgå i nogle store koalitioner, som betyder, at der kan bankes på døren til øh, store valgsejre i fremtiden. Og hvad er det så for nogle udfordringer, som Marine Le Pen og National Samling står overfor? Jamen for det første så har Marine Le Pen altså tabt helt gevaldigt i meningsmålingerne, både i partiets, men også i høj grad på hendes personlige. Franskmændene har tabt tilliden til, at, at hun kan føre det her parti frem til sejr. jeg må sige, hun leverede altså en troten tale i dag. Det er lignede Marine Le Pen, som vi kender hende fra valgkampen, og tegnede nogle meget klare fjendebilleder op for at tydeliggøre, at hun er et alternativ til den verden, Macron og hele det politiske establishment tilbyder. En verden, hvor hun sidestiller islam med globalisering som de to største trusler. Hun er kvinden, der kan passe på Frankrig, og det er det budskab, hun nu skal have overbevist. Frankrigs vælger også dem uden for Front National om, at, at den er god nok, og hun kan godt blive Frankrigs næste præsident.